Så er jeg stiget af bussen på Glostrup station. Nu skal jeg bare over og have bus 300S mod Ishøj. Husk at like alle mine film ude på YouTube, og jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. Bus 300S mod Ishøj.